udtaler statsministeren ifølge Ritzau. Og til en glædelig nyhed, det er nu en realitet, at Rottefælderevyen 2021 spiller på Svendborg Teater. Det er sgu da hyggeligt med sådan en lille ryste sammen tur, ikke? Det er lidt mærkeligt, ikke? Men hvis det virker, så er det jo okay. Ej, jeg synes altså lige, at jeg så en delfin. Ja, det der, det er Delle. Svendborgs nye delfin. Ja, fin lille fyr. Nej, for fanden, hvad laver du, Joachim? Joachim, hvad er det, du har gjort? Han sagde fyr! Nej. Ja, tak. Husk revyanretningen. Uden Delle. Sjov du med.